Du lytter til Radio 24/7. Og den originale taleradio. Velkommen til Bernæs af Dyrenes Konge med Martin Kongstad. Bare kør bare nu. Det er Henrik Vesterberg, der sidder i boksen. Tjekket manuskript. Nå, tak. Jeg vidste ikke, du var Jamen, skål, mine damer og herrer. Tak, fordi jeg måtte komme, Martin Kongstad, og jeg glæder mig til at se alle jer andre. Nu vil jeg gerne spille en sang, der hedder Seks Hjerter, som i dagens anledning er blevet forkortet ned til 5 minutter. Må krydse kirkegården for at komme til børnehaven. De lejende børn er ikke bange for manden med lin. Hver en leger de uden at ense tiden. Hver en udlever de livet hele tiden. Viola er Batman i dag. Elmer er Michael i dag. Hver en giv de mig tilbage, hvad jeg kom til at tage for givet. Et hjerte for livet. Fuck me, føler mig som en anden player i min tredje spilletid. Alt for lidt liv. Prøv at komme ind i den 9. verden, stjerneverden. Det er den sidste verden, en underverden. Alle de bosser, jeg skal slå. Alle de orker, jeg skal trampe ovenpå. Stå på grøn stu, spil minipool. Prøv at komme med den sorte kugle. Gør ren bord. Hey Oscar, lad os spille. Jeg er de halve, du de hele. Mod hinanden. Men tilsammen kan jeg høre en banken af to hjerter til livet. To hjerter. Fanden får mig til tasterne i dag. Jeg anmelder livet i dag. Verden er den rene poesi. Du skal bare tage, så skal den nok give. Livet er det pure og spin, intet er bestemt på forhånd. Det er rent buff, det er varm luft, en joke på forhånd. Det der gør forskellen er om du kan fatte pointen, eller stadig spørge efter den. Hver en må selv finde den, eller nøjes med halvdelen af filmen, og nøjes med de første 3 hjerter i livet. 3 hjerter i livet. Kommer for havde helt glemt det. En forelskelse uden en elsket. Klokken er 6, det er stadig lyst. Spiller bold med drengene fra Sankt Petri Klods op af Struenses kapel. De udmærket fodboldmål, historiens milepæl. Aftensolen forgylder kirketårnene. Det her må være menneskeskovene. Og kan du ikke helt se det, men bare fornemme, at noget er på spil. Så gør som alle anmelder gør, når de ikke ved, hvad de ser. Ikke ved, hvad det er, der sker. Kvitterer med 4 hjerter til livet. Min familie, de skal også med i denne anmeldelse af livet. Blev født med høreapparater på. Så meget jeg har hørt forkert, så meget jeg har misforstået.
Den visken i krogene har jeg aldrig skulle tænke på. Ellers har jeg ikke manglet noget. Mit barndomshjem var et femstjernet hotel, et femhjertet hostel. Livslektioner og lektiehjælp, farmor, min søsterbror, den smukkeste femkløver. Tilsammen gav de alt det, de kunne give. Vi gav vores fem hjerter til livet. Fem hjerter til livet. Det sjette og sidste hjerte dedikerer jeg til den pige, som tør tage det, og hun må finde sig i at dele det med resten af kongeriget. Vi skal stå på balkongen og kaste med hjerter og håndtegn ud på pladsen. Seks hjerter til alle ni underverdener. Seks hjerter til alle mine ekskærester. Og seks hjerter til alle denne verdens spisebasser. Og seks hjerter til livet. Seks hjerter til livet. Seks hjerter til livet. Seks hjerter. Tak for det, Pisse. En særlig Bernese af Dyrenes Konge version af Seks Hjerter. Og velkommen her til Året, der gik Bernese. Anden juledag. Vi gider ikke tale om jul. Vi vil hellere se tilbage på året, der er gået, og kigge lidt fremad. Hvordan ser der ud her, hvor jeg sidder? Jeg sidder ved et kakkelbord. Rundt om mig sidder nogle meget smukke mænd. Der er masser af glas på bordet. Der er kunst over det hele. Der er en statue over hjørnet, bronze af Mother Teresa, med et barn, lavet af Christian Lemmerts. Og oppe bag komfuret skulle Røde Claus have stået. Det gør han ikke nu. Jeg går lige ud og finder ham. Prøv at høre, den her julemåned, ikke, den plejer at være hård ved dig, jeg talte med dig sidste år. For vi holdt det også her sidste år. Ja. Og vi er, hvis de ikke skulle vide det, nede hos Røde Claus, nede på restaurant Gammel Mønt 41. Hvordan er den her julemåned for dig? Sidste havde du ondt i ryggen, så vidt jeg husker. Du, hvor mange timer står du op dagligt den her måned? Jeg er i stedet mellem 14 og 18, ikke? Jeg holder sgu ikke tjek på det, altså. Fordi hvis jeg gør det, så bliver jeg ked af det. Hvor har du mest ondt nu? Alle steder. Men er der ikke nogen steder, du har mere ondt? Nej, arme og skulder, de er smadret, ikke? Ryggen har det egentlig meget godt. Og fødderne har det forbavsende godt. Har du specielt sko, som er lavet til, at du skal stå op? Nej, jeg går i almindelige sko, men jeg skifter. Jeg skifter hver dag, og har et par skiftesko med herinde også, og så videre. Så, nej. For at du ligesom står på andre måder, eller hvad? Ja, så finder jeg hvile, ikke? Altså, finder hvile i fødderne. Altså, og så det er fint. Jeg forsvinder ikke i sengehalmen, så jeg var jo de der 125 kilo, ikke? Så, men benene og knæene og ryggen har det forbavsende godt. Det er lidt usædvanligt, at du er jo stadigvæk altså, en rigtig gammeldags vært, så det vil sige, du er her. Hvor meget er du egentlig her? Altså, findes der aftener, du ikke er her? Jeg har aldrig været her, hvor ikke du har været. Nå, men det er kun undtagelsen af kræftreglen. Altså, det er, hvis der er noget meget, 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 meget vigtigt, eller noget meget sørgeligt, så er jeg her ikke. Men så er jeg altid. Altid. Og det er vel ud fra en eller anden tanke om, at det er godt for en restaurant, hvis verden er ham, der tegner stedet. Nej, det man kan vel også vende op og sige det, fordi jeg er for dårlig til at uddelegere arbejdet, ikke? Nå, det er selvfølgelig ikke. Hvordan har det her år været?
Jamen, det har været et varmt år jo. Det er juni, juli, august, september, oktober har været varmt, ikke? Så det har været stille. Der, det er bestemt ikke min højsæson, når det er varmt. Men november og december har været forrygende. Der har vi løbet rundt som prylede aber på væggene. Hvad siger, at du sidder hjemme, at sætter sig hjemme og tjekker vejrudsigter, og så kan du se, der bare sol og 25 grader, så ved du, der ikke kommer nogen kunder? Ja, stort set. Jeg tjekker det ikke. Jeg konstaterer det. Nå, men tak fordi vi måtte komme her. Ja, velbekomme. Gå ind og sæt jer og hygge. Det gør vi. Vi skal flere ting den her dag. Vi skal blandt andet kåre årets 10 bedste retter, efter min mening. Det vil sige, de 10 bedste retter, jeg har spist det år, som vært i Bernays af Dyrenes Konge. Og lad os simpelthen bare lægge ud med at høre, hvem der ligger på 10. pladsen. Vi blev flankeret af hver vores kok, som på cue halverede en saltdej, og fremdrog et overmodet saftigt stykke torskefilet fra dejens midte. På vores tallerkener lå en ragout af vinbjergsnegle, milde hvidløg, tomat og persille, og fra en lille kande forsynede man med en energisk og lokkende syrlig sky på rødvin og fiskefond. Saltdejs indbagt torskefilet med ragu af snegle og milde hvidløg, som jeg spiste på klu. Vi skal også smage champagne i dag. Vi skal kåre den bedste flaske til under 400 kroner. Og jeg har skamløst udnyttet min position og skrevet rundt og fået nogle flasker sendt ned fra Petit Lian, Rosford og Rosford, Erik Sørensen Vin, Nichevin og Esprit de Vin. Og vi vil løbende den her dag igennem smage på nogle af de flasker. Vi har 8, vi skal smage på. Og panelet sidder klar her. Til venstre for mig sidder kokken Frederik Bille Brahe. Journalisten og forfatteren Henrik Vesterberg. Sangeren og komponisten Bisse. Klas Bang, verdensklasse, som jeg plejer at kalde ham, som læser op i programmet. Og her ved min side sidder Danmarks bedste madanmelder, Søren Frank fra Berlingske Tidende, som også er forfatter blandt andet til en bog, som vil komme en gang i det nye år om netop champagne. Mm-hmm. Må jeg lige spørge en gang, hvor mange gange har du været i champagne, før du kunne skrive den her bog? Hvor mange gange var du tvunget til at rejse derned? 7 gange. Du har været dernede 7 gange? Jamen, altså så en masse gange før selvfølgelig, ikke? Men altså til bogen 7 gange her, inden for det sidste halvandet år. Hvorfor var det vigtigt at være der hele 7 gange, bortset fra det bibelstal? Jamen altså, fordi at... i dag kan alle folk jo gå på nettet og finde en masse oplysninger, så hvis der husker nogen idé i at købe en bog, så er det nødt til at være førstehåndsoplysninger, så er man jo nødt til at møde folk. Og så er der, jamen jeg tror, jeg har 90, i stedet mellem 90 og 100 producenter med i bogen, og dem har sat mig for at møde alle sammen. Man lærer utrolig meget mere ved at besøg dem i deres eget miljø, end til en eller anden messe et eller andet sted i København eller et andet sted. Og hvis man nu skulle råde folk til, hvordan man køber en god flaske champagne, vil du så kunne gøre det? Fordi jeg ved jo godt lidt om det, så der er masser med druesorter, der er noget med, om de er gamle eller ikke er gamle osv. Jamen altså, det er jo meget spørgsmål om pris. Altså, champagne er desværre... uhyggeligt dyrt. Hvis du tager champagne, så er det simpelthen de rigeste vinbønder i verden. Det er de dyreste druer noget sted i verden at købe for de huse, der køber druer. Så derfor så kan man så sige, hvis man har nok af penge, altså, så kan man hurtigt finde ud af noget, som er godt, ikke? Men altså, så er det meget et spørgsmål om smag og behag, selvfølgelig, ikke? Men jeg synes måske ofte, at champagne smager lidt bedre, hvis det får lidt mere alder på. Altså, så jeg går personligt efter noget, som lige har lidt mere alder, og som måske har knap så meget dosage og sukker. Og dosage, det er sukker. Altså, langt de fleste champagne er tilsat noget sukker til allersidst i forløbet, ikke? Og der synes jeg, at det ikke er sådan, at... Altså, langt de fleste champagne er lavet af store huse, hvor man kender jo... Nogle mærkevarer. Ja, den gule enke, Moët og hvad de nu hedder alle sammen, ikke? Og de kan være okay, men altså, hvis man ved, hvilken vej man skal gå, så kan man få mere for sine penge ved at vælge nogle små producenter. Champagne bliver lavet både på hvide og på røde druetyper, ikke? Chardonnay, som man kender fra Bourgogne, Pinot Noir, som man kender fra Bourgogne, og så Pinot Noirs fætter, som hedder Meunier, Pinot Meunier.
Så man kan jo man kan gå efter en Blanc de Blanc, en Chardonnay på Hvidovre, på Chardonnay. Og den er så mere, den vil ofte være mere sprød og lys i udtrykket, og så kan man finde Champagne Blanc de Noir, som er lavet på udelukkende blå eller mørke druetyper, og de vil så typisk lidt tungere. Så det er også meget at gøre med, hvad man skal bruge det til, ikke? Der er også rigtig mange, som ikke engang gider selv at lave champagne, fordi de simpelthen får så mange penge for druerne. Altså, okay. Og det er jo simpelthen fordi, at det er rigtig nok, at champagne er en lidt mere besværlig proces, end at lave almindelig vin. Fordi, at, du ved, der er jo den her anden gæring, der er det her med, at der er en grund til, at der er bobler i flasken, ikke? Og det er, at vinen går igennem en ekstra proces. Altså, når vinen på en måde er færdig, så giver man den bare et ekstra skud gær, et ekstra skud sukker på flaske, på med en kapsel, og så kommer der så kulsyre, fordi det er en biprodukt af gæringen, ikke? Og der skal den ligge champagne minimum et år i den tilstand der, ikke? Så det er klart, det fordyrer en lille smule produktet i forhold til almindelig vin, ikke? Og også blandt andet, fordi det koster jo noget at lære vin, at det tager simpelthen noget tid, før du ligesom kan realisere den værdi, du har liggende på flaske. Men kava har for eksempel bliver også lavet på den måde, ikke? Og den er jo ikke så helvedes dyr. Så man kan sige med champagne, det er simpelthen spørgsmål om udbud og efterspørgsel. Ja, det er så dyrt, fordi folk kan få pengene for det. Vi snakker lige om det her. Siger Bisse, ja. Ja, hvordan, altså, hvis man nu forestiller sig, at man måtte lave champagne i hele verden, kunne man så ikke lave lige så god champagne i alle mulige andre steder? Eller? Altså, jeg har jo ikke smagt det. Altså, jo, jeg har smagt utrolig meget boblevin fra resten af verden. Og de kan jo bruge samme metode, så hedder det bare metode traditionel. Altså, det må ikke hedde champagne-metoden længere. Men, og det gør for cava, for eksempel. Franciacorta fra Italien, for eksempel, er lavet på den metode. Men det smager bare ikke så godt. Ikke i min mund, i hvert fald. Og det har noget at gøre med, at det er en unik terroir, som man siger. Det er ret køligt sted, ikke? Det er jo et af de nordligste steder overhovedet i verden, du laver vin, ikke? Det ligger jo ligesom lidt nord for Paris. Hvad med sådan Sydtyskland? Der kunne man vel forestille sig, at man kunne gøre det samme? Altså det samme klima, eller sådan samme... eller hvad? Det er dels nogle andre druetyper, de har, ikke? Det er primært Riesling og sådan noget, og det bliver sådan lidt fjollet, synes jeg, når det bliver lavet til champagne. Og så gætter jeg, udover at de har en enormt kalket jordbund, som bare spiller enormt godt med den her type vin, ikke? Vesterberg? Men du mener altså, at champagne, altså det, der er fra champagne, ja, det er så godt, så til enhver tid vil du foretrække at få noget champagne, ja, noget mellem godt champagne, end det bedste fra alle mulige andre steder, hvor de laver musik. Nu bliver du meget, Henrik, jo meget hypotetisk her, ikke? Altså, hvis det er den allerbedste Franciacorta fra du ved, Cattel Bosco eller sådan noget, den er jo så også ret dyr. Den koster jo så også 1000 kroner eller sådan noget, ikke? Lad os bare. Jamen, jeg tænker, altså, hvis man så får fat i en flaske, og der så rent faktisk står champagne på den, ja, kan man så være nogenlunde sikker på, at man har en nogenlunde god flaske? Ja, det synes jeg. Altså, jeg har jo også lige testet champagne til min avis, Berlingske, og der var der så en til 130, og det må jeg indrømme, den synes jeg ikke var sjov. Nej, okay. Altså, den vil jeg ikke engang give til havemanden, men generelt vil jeg sige, de holder et vist niveau, også fordi det er reguleret, som jeg siger, i hovedet og røv med, at altså, så skal det ligge 12 måneder med den her gæringsbog. Der er nogle regler, ja, ikke? Og de overvåger området, og det er ikke sådan som tilfældigt, der har været lavet vin der i mange, mange, mange hundrede år, ikke? Så det er ikke sådan, det er ikke noget, man sådan forleden fandt ud af, at jeg har et smart brain, vi kan sælge for en masse penge. Men jeg synes da også, at det er for dyrt, men et eller andet sted må man jo også på et eller andet sted bøje sig lidt efter udbud og efterspørgsel, ikke? Det de faktisk gør, også, det er faktisk, at de regulerer også, at der ikke bliver lavet for meget, for at de kan holde priserne op. Okay. Ja. Det er det, vi kalder hype i musikbranchen. Det kan være. Søren, jeg ved, at din research sluttede i sidste uge, og jeg ved også, at den sluttede sort. Hvordan sluttede den? Jamen, den sluttede i fredags på Admiralgade. Er det 29 eller 27 eller 23? Det 26. 26. Ja, du anmeldte den for nylig også ret. Jeg er ret sikker på, det 26. Det er det. Ja. Admiralgade 26, som er en ny restaurant. Jamen, der var vi sådan fem gutter og samler alle sammen, som vi har sat os hinanden i scene og medbragt hver vores to bedste fra kælderen, som sådan ligesom sådan en afordning. Men det, der bare sker, det er, når jeg smager normalt, så spytter jeg altid ud.
Især når jeg blindsmager. Og det, der sker, det er jo, når vi så ligesom får mad til, og sådan noget, så spytter man jo ikke ud. Og så glemmer jeg simpelthen fuldstændig, hvor meget jeg får indenbords. Jeg bliver simpelthen så ophidset og så ivrig efter at gætte, hvad det er for nogle champagne, der er glasset. Og jeg vil vinde den der kappestrid her om, hvem gætter flest champagne. At jeg simpelthen totalt glemmer, hvor meget alkohol jeg får indenbords. Og så går det faktisk hverken værre eller bedre, end at jeg... Ja, hvad skal vi sige? Om det var alkoholblækker, det var i hvert fald sådan, at mine ben, de ville ikke rigtig bære mig længere på et tidspunkt, hvor vi stod ude foran Café Victor, og det var ikke ligesom det mest sexede sted, man kunne stå. Men hvor mange gættede du så? Jeg gættede, det vandt du? Det tror jeg nok, jeg gjorde. Faktisk den aften, der var det sådan meget kollektivt arbejde. Men der var nogle af dem, hvor vi gik i vandet, og nogle af dem, der, hvor vi var helt sikre på, og nu har vi simpelthen den og den producent, og så var det lige omvendt. Jeg har jo ikke lavet andet de sidste halvandet år, når jeg sidder og smager champagne. Hver eneste aften, jeg har været hjemme, har jeg smagt 5 flasker champagne blindt. Okay. Derhjemme, ikke? Og så alligevel, og selvom det er nogle champagne, man kender, så går man... Det der med blindsmagning, det er relativt svært. Men det, så det bliver sjovt, jeg glæder mig til her i aften, og se, om jeg rammer nogle af dem. Jamen lad os komme i gang med det, og I har hver fået en seddel. På den seddel skal I skrive nummeret på den champagne, som I får, de har fra nummer 1 til nummer 8, og så skal I give en karakter fra 1 til 10, hvor 10 er bedst. Og jeg prøver lige at finde flaskerne. Frederik, er du mest til dem, hvor der simpelthen ikke er tilsat noget sukker overhovedet? Ingen sukker. Okay. Jeg frygter, hvis jeg smagte sådan en, og jeg ville tænke, hold nu kæft, den viner der både i tandhalsene og... Nej. Ej, det er overhovedet ikke det. Dem med dosage, de får sådan noget lidt sovset over sig, ikke? Altså, de klapper sammen i bunden. Det er sjovere at gå efter dem, ja, som at lave noget ordentligt vin, og derfor ikke betøver at tilsætte sukker. Det lyder også som om, at det kræver større ekspertise fra producentens side, at vide, hvornår han skal tage sine druer. Ja, altså, derfor bliver det sværere, hvis du har kæmpe mange marker og ja, køber en masse druer. Men noget andet er også, at du er nødt til at gå ned i udbytte, typisk, ikke? Ja. Fordi så får du mere modne druer. Og det tredje er at høste senere, hvilket kan være farligt i det her område, fordi vi kender jo selv Nordfrankrig tæt på Belgien, ikke? Mm. Det regner jo helvedes til og bliver fugtigt i efteråret og røget og sådan noget. Nej, det er ikke så sexet med champagne, hvis der er røget i druerne. Okay. Se hvad der kommer nu. Hey. Den her, det er træeren. Vi smager og skriver. Hvordan kan det være, det fra 1 til 10? Du plejer at bruge den gamle, vores generations gode gamle 13-skala, gør du ikke? Nå, men skal vi bare tage 13-skalaen? Ja, det er en god idé. Vi tager 13. For ikke forbi at lytterne, altså... Er Bisse inde i 13-skalaen? Du er så ung. Mikrofon, værsgo. Jeg var faktisk den sidste årgang, der fik 13. Er det rigtigt? Og jeg fik selvfølgelig 13. Nå, sådan. Hvad fik du 13 i? Med alle mulige fag. Blandt andet min opgave om Søren Kierkegaard. Wow. Jeg var frygtelig lavet. Okay. Ja. Du blærer dig, Bisse. Var det en formning, du lavede noget om Søren Kierkegaard? I form. Lad os lige høre Røde Claus, hvad det er, vi får. Claus, hvad er det, vi spiser nu? Nu spiser jeg en kremsalat med ørehorn og kaviar. Det smager godt. Det smager vidunderligt. Takker. Mm. Klas Bang. Ja. Det er jo dig, der læser op i radioprogrammet her. Mm. Skuespilleren, Klas Bang, verdensklasse. Og det gjorde du også gæst her sidste år, selvfølgelig. Fordi du ligesom Jakob, der sidder på min venstre side, er med til at lave programmet året rundt. Mm. Sidste år talte vi sammen, og jeg sagde, hvad jeg mente om den måde, som man plejede at kaste dig på. Jeg kan godt tænke mig, om vi lige hørte det en gang til. Se, for de, der ikke måtte kende Klas, så kan jeg sige, at du er vel egentlig mest kendt for Anna Pihl, blev du kendt i? Det tror jeg var sådan, hvis man kan tale om noget, der sådan er folkeligt, kommer bredt ud, så var det vist det. Jeg kunne godt have tænkt mig, at der var nogen, der havde tur og kaster til en rolle, hvor du for eksempel skulle spille ynkelig, altså sådan, så du skulle spille mod dit gode. Ja, det ville jeg også synes, for kan man ikke sende det her radioprogram ud som et ønske jo i Danmark? Ynkelig vil jeg fandme også gerne spille. Ja, du altså spille. Helt trist og ærgerlig. Ja. Helt tabt. Klas, vi hørte det, som vi to talte om sidste år, på nøjagtigt det samme sted, du sad på den anden side af mig, men ellers er alt det samme. Altså. Mit ønske for dig var, at du op mod dit smukke ydre skulle spille ynkelig, sådan som man ligesom havde. Så jeg tænkte,
at det kunne være dejligt at lave dig om til en, der ikke kunne bruge dit udseende til noget, egentlig. Hvordan gik det? Jamen, altså, det som er ret... Jeg ved ikke, om man kan sige, at forudsigelsen præcis er gået hjem. Men den er i hvert fald været meget, meget tæt på at gå hjem. Og jo i den mest interessante opgave, jeg altså nogensinde har haft. Fordi jeg kort tid efter, vi lavede program sidste år, var til den første casting på en film, som hedder The Square, som jeg endte med at få hovedrollen i, en film af Ruben Østlund. Lad os lige gå lidt langsommere frem. Du blev ringet op og af en eller anden caster, der er jo sådan, så der er nogle, ja, der er nogle caster, det er meget ofte kvinder faktisk, ja, som så, der var en eller anden kvinde, der ringede til dig og spurgte, om du ville komme hen i et rum og sige noget, eller hvordan? I det her tilfælde, Tanja Grundvall, som var valgt som den danske caster, han har jo castet til den her rolle i alle fire nordiske lande. Fem er der vel ærligt talt med Island også, ikke? Og i England og i USA, at han har castet, jeg ved, han har castet over 200 mennesker til den her rolle. Og hvad var det så, at du skulle? Jamen, altså til den her casting var han der selv, og det var en ekstremt lang casting. Og lad os lige sige, hvem han er. Han hedder Ruben Østlund. Og hvad har han lavet før? Han har lavet, han har blandt andet lavet en film, der hedder De Ufrivillige, og så har han lavet, altså han sådan vel største sådan folkelige ting, og det folk mest kender, den film, der hedder Force Majeure, som han vandt den lille pris i Cannes for, og som jo altså har vundet den, altså vundet den filmprisen i utrolig mange lande for den udenlandske bedste film. Og den er kendt for, hvis nogen pitcher altid godt, sidder en familie, og der kommer en lavine ned mod dem, de er på et skisportsted. Ja. Og da den løber vælter ned mod dem, så vælger manden at redde sin telefon frem for at redde sin familie. Sådan kan man pitche den kort, ikke? Meget kort. Så løber han, tager sin mobiltelefon og sin tegnebog, så stikker han af. Og så bruger han sådan set resten af filmen på at prøve at lade som om, at det har han ikke gjort. Og den film blev et kæmpe hit over hele verden, faktisk. Ja. Og så skulle han så til at lave filmen efter. Så caster han, så begynder han at caste i de nordiske lande, som vi talte om før. Du blev så ringet op af Tanja Grundvall. Ja. Hvad sagde hun til dig? Hun sagde, nu skal du høre, har du set Force Majeure? Så sagde jeg, ja, det har jeg. Så sagde han, jeg skal stå for den danske del af castingen til hans nye film. Og så troede jeg jo, at det mere eller mindre næsten var løgn, fordi det var jo stort. Jeg synes, det var en af de bedste film, jeg havde set i lang tid, den der Force Majeure. Jeg havde faktisk set den kort før. Så jeg tænkte, hold dem kæft, altså. Det vil jeg gerne. Og hvad var næste skridt? Skulle du så hen, og skulle du så møde ham, eller ja, skulle du... så mødte jeg ham. Han satte sig ned, og så sagde han, nu skal du høre her, filmen, den handler om det og det og det. Den er sådan og sådan, så sker der sådan og det, og så kommer din karakter ud i den her situation, og den vil jeg gerne have, at vi lige prøver at improvisere. Nå. Og så gik vi i gang med at improvisere den situation. Og så sagde han, det synes jeg fandme er sjovt, det er super fedt. Nu laver vi en ny improvisation over det samme, men der må du ikke gøre det der, du må ikke sige det, og du skal prøve at komme den vej i stedet for. Og så var han så rigtig glad til sidst, der var der næsten gået 2 timer. Og det eneste, jeg var blevet bedt om at forberede, det var, at jeg havde fået at vide, at filmen handler jo om den her karakter, som er min, som er en kunst, en kreativ leder på et stort museum i Stockholm. Og han er ansvarlig for en udstilling, som kommer på museet lige om et øjeblik, som hedder The Square, og som handler om en helt konkret, en firkant, et hvidt omrids af en firkant, malet på gulvet 4x4 meter, som er et meget altruistisk projekt, som skal minde os om en fælles omsorg, en fælles tillid. Og jeg var sådan set, som det eneste, var jeg blevet bedt om at lave en præsentation af den. Så du vidste ikke, at den mand, du så skulle spille, den her leder, du vidste ikke, hvordan han var? Der var ikke, der havde sagt til dig, at han er meget skrab, eller han er ydmyg, eller han er... Nej, jeg havde intet karakterbeskrivelse fået, jeg havde intet af nogen som helst slags fået. Og det var jo på en måde en ekstrem befrielse, fordi så slipper man jo for at tænke over det. Så tænker man, nu går jeg jo bare ind og gør det jeg føler for lige her. Og så var han jo enormt fed, fordi så sagde han, jamen, det er ikke så fedt, og prøv nu at gå den her vej. Sådan. Altså, så er han meget, han har sådan en bullshit-detektor, som er helt enorm. I det øjeblik, han har en fornemmelse af, at du prøver at gøre et eller andet med scenen, vride den i en eller anden retning, fordi du tænker, jamen, dramatisk vil det være sjovt at gøre sådan her nu. Så stopper han improvisationen med det samme, siger, nu er du i gang med at tænke, eller nu er du i gang med at forsøge at gøre et eller andet med det her. Så bare lade situationen være. Så havde du været sammen med ham i 2 timer der. Hvad var så næste skridt? Så gik du vel hjem og tænkte, gid han ringer igen, ikke? Altså, gik jeg hjem, og så
gik jeg hjem og råbte min kone ind i hovedet, jeg vil have den her rolle, for det er det sygeste. Altså, han var fantastisk at være sammen med. Det, jeg nåede at forstå af historien, var jo helt vildt interessant. Altså, jeg tænkte bare, det her, det skal jeg simpelthen lave, altså. Så går der jo en hel måned næsten, der går mere faktisk. Og jeg får ret hurtigt at vide, at han har været super glad for det, jeg har lavet, og han gerne vil se mig til et recall. På et tidspunkt, så bliver der jo taget nogle beslutninger om, hvem man så vil se igen, og det ene og det andet, og så... Men var du så ikke bange for, at nu han havde sagt, at du ikke måtte være dygtig? Var du så ikke bange for, at du kom til at være dygtig? Jo, men jeg synes faktisk, at det var enormt nemt, altså fordi jeg er sådan en, som godt kan have tendens til at ville være dygtig, og please, eller forsøge at gøre det rigtigt, eller sådan noget. Men det synes jeg var ret nemt at slippe for med ham. Han var ret god til hele tiden, og ligesom at holde det på en sti og sige, hey, det er ikke det der. Kan du ikke godt selv mærke det? Var der noget, nu talte jeg om sidste år, det der med, at jeg gerne vil have, at du skulle have sådan en ynglig rolle. Ja. Var der noget yngligt i den det, karakter? Det er det, der er ret vanvittigt ved den der forudsigelse, fordi at karakteren er egentlig ikke som sådan vanvittigt ynglig. Men han ender alligevel med at have, altså at blive det. Der er noget sandhed i din forud, altså i det, du ønskede dig sidste år, som altså er meget interessant. Ja, fordi vi kan lige godt skrive frem til nu, at du fik rollen. Ja, jeg endte jo med at få den, ja. Hvem var du op imod til allersidst? For jeg går ud fra, at han har haft et eller andet felt, som han så snævrede i. Ja. Hvem var de sidste, der var med i? Jamen, jeg ville ønske, at jeg måtte sige det, fordi det er så blæret, men jeg må ikke sige det. Jeg må nok sige det en eller anden dag. Men det er simpelthen sådan noget med at beskytte nogle meget store internationale navne for at sige, at de fik ikke rollen. Okay, men vi kan i hvert fald sige, at der var ikke nogen nordiske skuespillere, du var op imod til allersidst. Kan vi sige det? Ja, der var ikke flere nordiske tilbage til sidst. Det var nogen fra USA og fra England, ja. Okay. Og det er en, altså, vi snakker sådan noget household names her. Og, men vi kan vel godt sige, hvem det var, du skulle spille over for, som har den store kvindelige rolle? Ja. Hende, der endte med at få den kvindelige rolle i filmen, er Elizabeth Moss, som de fleste sandsynligvis kender fra Mad Men, hvor hun er Peggy. Den her... Rødhåret. Ja, men ikke helt den sexede rødhåret, hende den... Nej... Faktisk også ret sexet, men faktisk ikke... også ret sexet, men sådan lidt mere nørdet på en måde, og som ligesom ender med at være hende, der har en ret heftig karakter i serien, fordi at hun står for det der med, at nu vil kvinderne selv, hun vil ikke finde sig i den rolle, hun er blevet sat i. Hun vil avancere i firmaet og sådan noget, og det gør hun jo så også. Det er hende. Og hvordan var det at spille over for... Det var fantastisk. Det var helt fantastisk, sindssygt fedt. Hun var så dygtig, mand. Hvor mange dage tog det at lave den? Du var, sådan som jeg husker, det var ret, du var ret meget på arbejde. Ja, men altså, det her er jo en meget, meget speciel proces, fordi han filmer på en helt, helt mærkelig måde. Han vil helst kun lave én scene om dagen, og som princip vil han gerne løse den scene i én indstilling. Det er ikke altid, det kan lade sig gøre. Det vil sige, skal jeg lige sige, at én scene om dagen, det er mindre, end man plejer at lave på spillefilm, og han laver den i én indstilling, det vil sige, han... vil filme, uden at der skal klippes undervejs. Som princip vil han gerne gøre det, ja. Det vil sige, at alt skal virke, mens kameraet kører. Ja, alle ting skal spille på samme tid, ikke? Og så benytter han sig sådan nogle enormt lange takes, så vi har jo været... Vi har jo haft altså, dage, hvor vi har... Som regel har vi lavet takes, som er i hvert fald 5 minutter lange. Tit 7, nogle gange 8. En enkelt gang 10-12 stykker, og en enkelt gang har vi lavet tekst, der var 24 minutter lange, ikke? Og det lyder jo ikke som noget så særligt, men når man så laver 50 eller 70 af dem, så har man virkelig været på arbejde den dag. Hvornår har den premiere, tror du? Jeg tror, den er ude i sådan noget biffer til sådan noget september næste år, men han går jo, fordi han har haft meget vind i sejlene i Cannes de sidste mange år med sine ting. Så han går ret benhårdt efter at få den til Cannes, tror jeg. Eller det ved jeg, han sidder og klipper hæftigt på og når at få den færdig til det. Og det ville jeg synes var fantastisk, fordi det ville være et udstillingsvindue, som jeg aldrig har prøvet før. Og det vil så også sige, at du skulle til Cannes for at... Ja, det går jeg meget stærkt ud fra. Ja. Det lyder virkelig fedt. Ja. Men det vil sige, at du det her år faktisk kan... Altså, hvis alt går rigtig godt, så kan du blive en, som man gerne vil have fat i fra USA og fra England. Sådan kunne det jo godt gå. Altså, det er der noget, der tyder på. Altså, dagen efter, jeg fik den her rolle, der ringede der jo et amerikansk agentur til min tyske agent og spurgte, om de måtte få mit telefonnummer, fordi de gerne ville i kontakt med mig. Altså et af de 3 største amerikanske agenturer. Og så ringer min tyske agent til mig og siger, må jeg
sende dem videre til dig, og så siger jeg selvfølgelig, og så ringer de, og så siger de tusind gange tillykke med hovedrollen i den nye Ruben Østlund-film. Og der var jeg virkelig, virkelig forbavset. Fordi jeg havde det sådan, altså det er der jo ikke nogen, der ved noget om endnu. Og jeg havde jo ikke skrevet under på noget. Så er det fordi, at det her meget store amerikanske agentur har haft nogle skuespillere i spil til den her rolle, og så har han fået at vide af Ruben, at det ikke var en af dem, der fik den. Og så har han spurgt Ruben, hvem fik den så? Og så har han fået mit navn. Så nu er jeg hos dem. Så det kører allerede lidt nu? De har taget mig ind, fordi de går ud fra, at i og med, de synes, hans forrige ting har været så fantastiske, så hvis de ser på den bunke af skuespillere, der er blevet castet til det her, så tænker de, hvis ham der, han har snuppet rollen foran alle de her navne, så kan han vel et eller andet. Det må vel være resonemanget, går jeg ud fra. Måske bliver det sådan, så du ikke kan speak her næste år, fordi du bliver verdensstjerne? Nej, det kan man altid, fordi at jeg har jo mit speak-grej med mig. Okay. Så jeg har jo lavet det her både fra et hotelværelse i Hamborg, og jeg har lavet det i en lejlighed i Herning, da jeg var deroppe og lavede teater, og nu laver jeg det her hjemme hos mig selv, mens vi... Altså, det kan jeg sagtens. Det bliver ikke noget problem. Super, Klas Bang. Jeg kommer aldrig til at svigte det her, men det som jeg godt bare kunne tænke mig at runde af med, det er, at i og med, at den der forudsigelse, du havde sidste år, endte med at udløse det vildeste shit, så kunne jeg godt tænke mig en ny i år. Men jeg kunne godt tænke mig noget konkret, for det var det faktisk det fede. Jeg kunne godt tænke mig noget konkret, du kunne tænke dig at se mig lave, som så skal være lidt noget andet. Jeg tror, du får en rolle, hvor du skal have farvet håret. Det er det eneste, jeg tættere kan ikke komme det. Godt så. Jamen, så går vi efter den. Måske tak. Får du en kold permanent. Måske. Ja. Okay, fornemt. Lad os lige tage, for vi jo også ved, mens vi taler her, også ved, at kåre årets 10 bedste retter er smagt af mig selv, sagde hunden, dette år. Og lad os lige høre, hvad der er på 9. pladsen. På 9. pladsen. Man havde dækket en fornem skive haleflynder med citronkonfit og ultratynde skiver af jordskokke. Og udenom dette var glaskål skåret på japansk mandolin og arrangeret meget kunstfærdigt i bølgende mønstre. Dette kridhvide udtryk brød man med en knaldgrøn sauce på brøndkarse og grøn fond, som man havde jævnet med avocado. Det hele var koldt, og det var en lille genistreg. På 9. pladsen var altså helleflynder med citronkonfit og brøndkarsesauce, som smagte på gastronomie i Aarhus. Frederik Bilbrad, du har i år åbnet, du har en, noget man kunne kalde en café på Gothersgade i København, og i år har du åbnet en restaurant. Hvad er det for en restaurant? Det er en restaurant, der hedder Restaurant Havfruen, som ligger i Nyhavn. Føler man, når man lukker et sted som det der op, altså at... En forpligtelse over for stedets historie og dets navn og sådan, eller... Altså, føler man, at der er sådan en slags tradition, man skal bygge videre på, eller tage i en ny retning, eller tænker man, nej, nu starter jeg bare forfra? Rigtig meget. Altså, jeg kender ejeren, eller jeg har lært ham at kende. Han er en ældre herre, der hedder Jens Møller Jensen, som altså var arkitekt og chef for værkstederne på Kunstakademiet, og har meget den der kunstneriske tilgang... Han har lavet lamperne, bordene, okay. Baren, alt. Og der er mange af de folk, som har været med til at lave stedet, som jeg faktisk kender igennem mine forældre. Freddy Freik og Gunn Gadilio. Okay. Og det fandt jeg først ud af, da jeg kom derind. Så på en eller anden måde har jeg en eller anden form for forbindelse til det. Og jeg tror, at jeg kan følge den der slags... det der narrativ. Ja. Og det der med, at håndværk er vigtigt. Og det er jo helt klart også det, jeg tænder på ved stedet, at et bord, det er et rigtigt bord, ikke? At et sted, altså, der er et liv, ikke? Det er rigtig spændende, og det skal man videreføre, ikke? Der er en eller anden vildskab, en kreativitet, en uafhængighed ved det sted. Må jeg spørge om, jeg kommer til at se på, hvordan mixer altså dit sådan lidt hipster-agtige crowd, altså det der nede på Atelier September, hvor der sidder alle de der tøser og spiser avocadomad, og er lidt smart, og deres kærester med lang skæg og sådan noget. Hvordan mixer de så med de der amerikanere turister, som jo også falder ind og skal have en laksemad og sådan noget? Hvordan fungerer det? Jeg synes, det går rigtig godt. Og det er jo faktisk det, jeg jagter på en eller anden måde. Fordi at den diversitet,
altså en del af det at have en restaurant er jo også at skabe et smukt rum, og det er jo ikke bare stedet, men det er jo også gæsterne, og det er den magi, der sker i rummet. Jeg plejer altid sådan at sammenligne det lidt med det der, når man har feber, og man ligger og sover, og der er et eller andet, sådan en eller anden tredje dimension, som man ikke rigtig kan røre, men hvor det hele bare gør ondt og stikker og prikker, og altså det er den perfekte aften, ikke? Så det autentiske, som turisme også er, det er meget autentisk. Det får man lige ind. Og det synes jeg egentlig klæder København enormt meget. Må jeg ikke lige spørge dig med, Frederik, fordi du har jo du har valgt at være der rigtig meget selv, ikke? Og du er også ved at blive en kendt kok. Så jeg går også ud fra, at folk regner med, at du er der, når de har bestilt bord. Er der ikke et vist sådan krav til, at du skal være der? Og hvis der er det krav, er du der så ikke virkelig meget? Og hvordan er det så, at være der så meget? Du har tre spørgsmål på en gang. Du har et kinderæg, ikke? Ja, altså, jeg tror, jeg har det lidt sådan, at der er forskellige faser i det. Altså, det er sådan lidt svært, men jeg er der for gæsterne. Altså, det er jo ikke, de kommer ikke for at besøge mig. Men, det skal du ikke være sikker på. Nej, men sådan oplever jeg det, ikke? Altså, jeg er sådan enormt taknemmelig for deres tilstedeværelse. Det er jo også svært, når man laver en restaurant. Altså, tænk på, hvis der ikke var nogen, der ville komme og spise. Så jeg tror, at hvis man gerne vil have, at tingene skal være gode, så bliver man nødt til at være der selv. Fordi at hvis det ikke er mig, der lægger energien, hvem fanden skal så gøre det? Det er jo min drøm. Altså, jeg har drømt om at lave restaurant og lave mad stort set hele mit liv. Så jeg bliver jo også nødt til at sige til kokkeeleven, du skal gøre sådan her, eller sige til tjenerne, at når du går ud med den her ret, så skal du gøre sådan her, det er vigtigt, og du skal se de der folk, der sidder nede på bord 1, og du ved, fortælle dem historierne hele tiden. Det er jo altså at besjæle stedet, ikke? Så hvis man ikke er der, så fungerer det bare ikke. Er du en af de skrabe, Frederik? Man må ikke lige spørge, Frederik, hvad hedder det? Grunden til, at der ikke er andre, som har købt sådan nogle restauranter, eller sat nye restauranter op i Nyhavn, som sådan udfordrer lidt konceptet, det er vel også, at det sådan, der kræver ret høj belægning hele tiden, fordi det er så dyrt, eller hvad, at bo der? Spørg Pisse. Det er rigtig dyrt. Så vil det ikke være sjovere at lave noget ude i sådan Vanget, eller i Dragør? Altså i forhold til, at du kan lege mere, fordi der ikke er det samme... jo. Samme i teorien, jo. Altså, der er jo rigtig mange, som har restauranter i Jægersborggade og Nørre Vesterbro, og som jo virkelig har den fordel, at de kan tilbyde ekstremt billig mad og have mange ansatte, fordi huslejen ikke er høj. Men jeg tror bare ikke, det var mit kald. Altså, det der var skønt ved Nyhavn, det er, at om du er fra Nørrebro, Vesterbro, Vange, Nordjylland eller Shanghai, så kan alle komme i Nyhavn. Nu talte vi om før, at Søren Frank, han har anmeldt din restaurant. Hvordan synes du egentlig, hvordan havde du det, da du skulle anmeldes? Altså, du vidste jo, at det ville komme ned. Var du bange, og læser du dem? Altså, to spørgsmål den her gang. Ja, jeg læser dem. Jeg har købt et års abonnement til Berlingske Tidende, fordi anmeldelsen kom ud før på internettet. Og så skulle man købe et år. Så det gjorde jeg, fordi jeg ventede på Sørens anmeldelse. Men nej, det var ikke. Nej, der var jo ikke nogen bestikkelse der. Jeg, men altså, jeg vil sige, det at have anmelder, det synes jeg er enormt sjovt. Jeg kan virkelig godt lide det. Altså, jeg forlod ikke restauranten fra jeg åbnede, til Søren havde været der. Okay. Bisse, hvordan har du det med at blive anmeldt? Gider du give ham den over, Henrik, så han kan tage det i mikrofonen? Jamen, jeg har ikke købt Berlingske hele års abonnement. Nå, men hvordan har du det? Læser du dem også? Det er meget svært at tage imod ros, uden at tage det til sig. Det er meget svært at tage imod en rose, uden også at tage den til sig. Forstår du? Mm. Altså, det der med, tusind tak skal du have, og så smid det væk igen og glemme det, det er meget svært at gøre. Så i virkeligheden er det sundest for en, der bare ligesom... For ens ego, mener du? Ja. Men det, der er så svært, når du ikke er så stor en kunstner, altså i sådan kendt, så styrer du lidt din egen biks, altså det, du ved, for, og det tænker jeg også her med dig, Frederik, at altså, man kan ikke bare overlade det til en manager, eller til en eller anden, eller et PR-byrå, som sørger for, at det kommer ud, at det er blevet godt anmeldt. Altså, man bliver selv nødt til at hele tiden sprede ordet, og hvad hedder det, fortælle om alle de gode ting, der sker lige nu,
Så man bliver selv nødt til at have fingeren på pulsen, og det er jo ikke, det er jo ikke for at beklage mig, at det er sådan, det er jo fint nok, men jeg håber, at en dag, at jeg bare kan lade rundt om det. Nu sidder der en anmelder herovre på den anden side, som er blevet... Henrik Vesterberg får lige mikrofonen over. Ja, nå, jeg netop ikke anmelder, eller det vil sige, det er en lille bitte smule, fordi jeg skriver om bøger. Men altså, ellers har jeg altid gået meget op i ikke at være anmelder. Men hvorfor, Henrik? Fordi at jeg simpelthen ikke bryder mig personligt om den rolle at sidde udenfor og betragte, hvad andre folk har lavet, og tage stilling til, om det er godt eller dårligt. Altså, så er der nogen, der er gode, rigtig gode anmeldere. Det er nogen, der er helt vilde med det der, den kunstart eller det emne, de arbejder med, ikke? Men det synes jeg er meget få mennesker, ikke? Så som helt ung var jeg anmelder, men det var simpelthen fordi, at det var den nemmeste måde at komme ind i, hvad det hedder, bladbranchen på. Jeg vil godt lige komme ind her med en lille replik. Siger Søren Frank, en lille anmeldelse. Jamen, en lille replik. Jamen, det er jo fordi, vi har også et døde tema, de døde i løbet af året. Ja, det vil åbenbare sig senere, ja. Ja, men der er jo en, som var den mest kendte madanmelder af alle madanmelder, A. Jills, for The Times i London, som jo døde her forleden uge. Og han var jo, måske en prototypen på det der med, når en anmelder simpelthen bliver meget, meget, meget mere kendt end dem, han anmelder. Altså han var jo, ligesom jeg kan huske en gang, Gordon Ramsay fortalte mig, at han kom ligesom for at anmelde en Gordon Ramsay-restaurant sammen med John Collins. Altså, så det er ligesom lidt af en ledsager. Men det kan jeg ikke leve op til, det der. Men han var jo, der må jeg jo så indrømme, at tit med Jules, der følte man jo mere, at det handlede om ham. Og det er jo også typisk nu, jeg har fyldt det, også fordi jeg har skrevet rockmusik før, som jeg sad sammen med Bisom for. Det gjorde jeg jo tilbage i starten af 80'erne, men... Ja, men er det ikke et meget godt eksempel på, at det var en nem måde at komme ind i... Jo, men jeg siger, jeg påstår ikke, at jeg har haft noget svært liv, men nu er jeg i gang med E.A. Jills. Og jeg synes, han var et godt eksempel på en, hvor hans anmeldelser sjældent egentlig handlede om det, han anmeldte, men mere om ham selv. Og fyre den af, simpelthen. Altså... masturbere, eller hvad man nu skal sige, altså fyre hans egen stil af. Jeg er i Jills, og nu har jeg tilfældigvis været forbi den her restaurant, og det er altså min kulisse i denne uge, for ligesom at fyre min fantastiske ego af. Hvor meget kan man bruge det til? Jeg synes, at en god anmelder skal selvfølgelig træde karakter og være interessant at høre på, og være kritisk og alt muligt andet, men man skal selvfølgelig også få bare et eller andet ud af det sted, vedkommende anmelder, hvad enten det er litteratur, eller filmmusik, eller mad. Må jeg ikke lige sige noget her, fordi... eller det må jeg gerne, for jeg er vært. Nå ja, det må du faktisk gøre. Jeg var rockanmelder i 80'erne, og i 1987 fik jeg en plade med rapperen LL Cool J, og skrev så, at det, som man var begyndt at kalde for hip-hop, det var en modebølge, som ville være overstået næste forår. skrev jeg for 30 år siden. Vi skal videre på listen over årets 10 bedste retter, som smagte her i Bernays af Dyrenes Konge, og vi tager nu 8. pladsen. Tænk, hvis verden altid var så smuk og fin som nu, tænkte jeg. Men den skulle blive endnu finere og endnu større. Den første af to desserter var ny på kortet, blev jeg fortalt. Og ideen var den for mig overraskende at sætte ristede majs og anis op mod hinanden. Det er veldokumenteret, at majs og smør smager godt. Og dette havde man skærpet ved at kombinere ristet majs og brunet smør i en ualmindelig cremet og indtagende is. Ja, jeg vil gå så vidt som til at sige, at det var den bedste og mest interessante is, jeg har smagt hele denne sommer. På plads nummer 8 var altså is på majs og brune smør, som jeg spiste på Studio inde i Havnegade. Vi skal, som I det talte om før, vi skal have noget mere champagne nu først og fremmest, for jeg kan se, at I sidder og rapper til det der. Der er lidt flaske. I den her flaske endnu. Vi skal videre til, fordi vi også ved at kåre årets 10 bedste retter, vi skal videre til ret nummer 7. Og lad os lige høre, hvad Claes Bang har læst op i årets løb om ret nummer 7. Man stillede skærebræt op på hængere og skar for ved bordet, og det lam var nøjagtigt så lækkert og mørt, som det skal være på en toprestaurant,
og blev serveret helt enkelt med en puré på langtidsbagt hvidløg. Og ja, det er en underdrivelse, for det havde fået 60 dage på 45 grader. Ret nummer 7 var, eller den ret, der var på 7. pladsen, var lam med langtidsbagt hvidløg. Det var bagt i 60 dage, som vidt jeg husker. Og så smagt til med hvad der var. Som smagt på Kong Hans. 2016 var desværre også et år, hvor der døde mange store personligheder. Blandt andet to banæsvenner, kan man sige. En af dem døde i sommer og var og er Mads Holger, som jeg kendte igennem mange år. Jeg mødte ham allerede, da han var en 7-8 år. Derfor blev jeg ved med at se ham gennem alle årene som sådan en dreng med snot løbende ud af næsen, så jeg havde nogle gange en lille smule svært ved, når han pustede sig op, og det kunne han godt gøre en gang imellem. Han blev ved med at være sådan en, som jeg mødte i byen, og jeg husker, da han som 17-årig sad og hang ud meget nede på Atlasbar nede i Pisseranden. Han var redaktør for et blad, der hed Pisseranden. Jeg mødte ham også, da jeg havde skrevet min første bog, og der ville han gerne tale med mig. Så vi mødtes nede på Hvide Lam. Og han havde været rundt i verden og bo, det var i 2009. Og han havde fået et livsprojekt, fandt jeg ud af på det møde. Og det var at, hvad kan man sige, samle den Ming-vase, som han mente var knust af 68-generationer sidenhen punkerne. Altså alt det smukke og det store i hans verden, det var blevet knust. Og det var nu hans opgave, synes han, at samle alle skovene og bygge vasen op igen, for nu at blive en hans egen metafor, faktisk. Mads Holger var gæst i Banæs af Dyrenes Konge i uge 40, 2015. Og det er egentlig ret symptomatisk for hans måde at være på. Hver eneste gang, jeg mødte ham, så grinede jeg mindst 5 gange. Han var utrolig underholdende og skarp. Man kunne lige så godt opgive og bide skeer med ham. Lad os lige høre, hvordan det lød, da jeg mødte ham inde på Sankt Hans Torv for at lave en udsendelse, der hed Mads Holger, de unge år. Jeg skal mødes om et øjeblik med Mads Holger. Og jeg kunne godt tænke mig at spørge ham, hvad han synes om, at den sorte firkant, altså stykket på Nørrebro, som ligger lidt herfra, mellem Korsgade og Stengade og Blokkers Plads. Hov, der er han. Mads Holger, hej. Jeg står og laver sådan en stand-up. Jamen, det er jo god aften. God aften. Ja, nu skal du høre, jeg stod faktisk og sagde til den her, at jeg ville spørge dig, hvad du egentlig synes om, at man, synes jeg, ødelagde den sorte firkant og bygget den op til sådan, som den ser ud i dag. Jeg har faktisk opvokset i den sorte firkant, ja. I Stengade, blandt andet i hvert fald, ikke? Jeg tror, jeg er en generation for ung til at svare herpå, fordi jeg kan ikke rigtig huske den sorte firkant. Altså, jeg ved det hernede ved Blågården og så videre, så videre. Det eneste, jeg kan huske, det var, at det var atomvåbenfri zone, og vi derved gjorde noget for verdenssamfundet, fordi vi... Ja, der var i hvert fald ikke nogen atomvåben i Blågården. Efterfølgende har jeg haft visse mørke stunder, hvor jeg ønskede mig det modsatte tilfælde. Så jeg skulle nok ved salg skal være lidt for ung til at besvare de spørgsmål. Altså, jeg har mange minder om det område, ja. Men det der med den sorte firkant, det er mestendels noget, jeg er blevet fortalt. Og nu står vi her og kigger over på Demos, det er over på hjørnet. Det er så ufatteligt, at det stadigvæk eksisterer. Altså, Demos er et forlag for Venstrefløjen, som, hvorpå Røde Mors plader blandt andet kom. Ja, der er vi ude i noget, der er så venstreorienteret, at Mavs til Song vil sige, nu strammer I den lige, ikke? Altså, det er virkelig alvor. Det er egentlig mærkeligt, at der ikke ligger en eller anden knaldet hipstercafé der, ikke? Altså, det er ufatteligt, at de stadigvæk kan betale huslejen på det utvivlsomt dyre lejemål. Men det er sådan et lille levn af det gamle Nørrebro, som ellers ikke er mange steder af øjne her. Tidligere havde vi Trafikcaféen her, et velrenommeret sted, Pepino. Ja. Som jeg gennem mange år har insisteret på at vedblive at kalde det, indskyld, det nu hedder Pussy Galore. Og sådan meget jysk, og sådan på sådan en lidt irriterende, øretævnbydende måde. Altså, det er jo fortællingen om Københavns Brokvarterer, der er samlet her på Sankt Hans Torv, ikke? Ja, så fik vi da det. Det var så er vi i gang. Så er vi i gang. Nå, vi er ved at være færdige med første time her, og vi skal lige have ret nummer 6 på listen over årets 10 bedste retter. Den kommer her. Contramar er kendt for deres crackers med tuntatar, og to til hver viste sig at være alt for lidt.
Tynde, sprøde, hjemmebagte kiks med pivhamrende frisk rå tun, skiver af udsøgt moden avocado og genistregen, hjemmeristet løg, som var skåret grovere end dem, man kender fra supermarkedet, og havde fået et passende hug i frityren. Alene det at bide igennem først den tyndesprøde kiks og så den bløde tun. Jeg kunne have spist 40. Ret nummer 6 var altså kiks med tun, avocado og chipotle mayo, som jeg spiste i Mexico på skaldyrsrestauranten, fiskerestauranten Contra Mar. Vi høres ved om lidt i anden time. Der kommer nyheder. Du lytter til Radio 24/7. Om lidt er der nyheder.